I 2019, der har flere firmaer modtaget og høstet anerkendelse til sig selv og regionen. Så derfor skal vi til at se folk på scenen, som skal have priser. Det er også derfor, vi er her jo. Først så vil jeg godt se modtageren af Danish Travel Awards 2019 i kategorien bedste indenrigs flyselskab på scenen. Det er Alsie Express, med repræsenteret af Dennis Rybaks og bestyrelsesformand Lone Kok. Kommer I op her? Og det er Gerhard, som skulle komme med en pris. Det er dårligt, der kommer. Ellers har Gerhard forandret sig kraftigt. Godt. Ja, der er nemlig flere priser. Vi bliver bare stående. Ja, vi er stående. Vi vil gerne se modtageren af Award Danmarks bedste tele- og internetvirksomhed i 2019. Det er IP Nordic, repræsenteret ved økonomidirektør Leif Sørensen. Leif, kommer du herop? Og så vil vi godt se modtageren af SMV COP 2019 Award for bæredygtighedsrapportering. Det er BITZER, repræsenteret ved marketingchef og key account manager Rasmus Clausen, samt salg- og marketingskollega Leon Birkelund. Det er lidt langt, det ved jeg godt. Tillykke med det. Og så vil vi godt se modtageren af Dansk Industri Sønderjyllands Initiativpris 2019, Kallehave Stål og Montage, ved direktør Jan Kallehave. Og så er det modtageren af den danske Spiseguides Award for årets bistro og barseri og årets Avec og Vinkort 2019, Dyvi Badehotel. Det er John Beck Amstrup, som vi godt vil have op. Og en til. Det næste. Ja, lad os give dem en hånd. Og så hylder vi jo så de private firmaer i aften, men vi skal lige give en hånd til Sønderborg Kommune også, som i løbet af året modtog Smart City Klima Innovation Award 2019, Hygiejnepris 2019 og UNESCO's Learning City Award 2019. Så tror jeg godt, at I må gå ned igen. Ja, ikke? Godt. Tak for det. Fordi vi skal nemlig have plads til endnu flere mennesker på scenen, fordi der er masser af selskaber i Sønderborg, der i år har modtaget flere gazellekåringer. Det er jo en utrolig flot og prestigeværdig pris, som faktisk kun bliver givet til 0,3% af firmaerne i Danmark. Vi har fundet 12 selskaber, der er kåret som gazelle. To af dem kunne ikke komme i aften. En ønsker at være anonym, men jeg vil godt se repræsentanterne for følgende 9 firmaer på scenen. Kallehave Stål og Montage. Det er så Jan. Jeg håber, han får motion i aften. Jeg håber, han er motiveret. Og så er det NyIT.dk. Blue Monkey in Space, kom her op igen. AT Boligservice. Nordico.
Thor Jørgensen, advokathuset Murholm, Café Marcello Sønderborg, og så Max. Og nu til en helt særlig præsentation. Det er jo ikke hvert år, at personer i Sønderborg bliver tildelt ærespriser for deres erhvervsindsats. Og i år er det tilfældet, eller er det tilfældet for ikke færre end tre af områdets prominente erhvervspersoner. Og den vil jeg godt gennemgå nu her. Peter Mads Clausen. Nu ser vi, om den virker. Det er godt den der. Peter Mads Clausen fik for nylig den gyldne armbånd for sit mangeårige indsats som formand for Bidner Mads Clausen Fond og for sit engagement i flere iværksættervirksomheder. Derudover er Peter Mads Clausen i løbet af året også blevet udnævnt til æresborger i Sønderborg og har fået tildelt Dannebrog af første grej. Peter kunne desværre ikke være her i aften, men jeg synes, vi skal give ham en hånd med på vejen alligevel. Desværre faldt den næste person også sammen med, at det ikke kunne lade sig gøre at være her i aften. Og det skyldes nok, at det var så sent som i sidste uge, at Ben Jensen fik den ærefulde titel at få æresprisen af, og nu siger det på engelsk, EY Entrepreneurship of the Year, for det er sådan, at det bliver benævnt. Ben Jensen fik følgende ord med sig på vejen ved overrækkelsen. Æresprisen markerer, at familieejede virksomheder er blandt hjørnestenene i det danske erhvervsliv. Det er både en hyldest til familiens engagement og ledelse gennem årene, til virksomhedens udvikling og til ejernes aktive engagement og bidrag til samfundet omkring sig. Yderligere sagde de, Ben Jensen er en virksomhedsejer med sine meningers mod og som en rollemodel for både fremtidige iværksættere og nuværende virksomhedsejere. Lad os give ham en hånd. Så vil jeg rigtig gerne bede Jørgen Clausen komme på scenen. Den 19. oktober i år fik Jørgen den meget sjældne Lifetime Achievement Award fra Danish Chamber of Commerce i Shanghai. Det er en fornem pris, som kun er givet én gang tidligere de seneste 13 år. Prisen blev givet for Jørgens mangeårige virke og engagement i Kina. Jørgen, du var tidlig ude til at se de enorme muligheder i det store land, og allerede i 2004 husker jeg, at du proklamerede, at Kina skulle være Danfoss andet hjemmemarked. Du har haft visionerne, engagementet og udvist en enorm vedholdenhed. Vi vil gerne ønske dig stort tillykke med den pris, du har fået.